Hvad tænker du på, når du hører ordet racisme? Jeg tænker, at det er en masse fordomme. Mange folk er racistiske på baggrund af hvad de hører i medierne og hvad de hører eller hvad de læser i aviserne. Men jeg synes, det er en grim ting, og jeg synes, at de folk, der ligesom udnytter racisme, det er fordi, at de måske er bange for at ligesom at være sig selv, og derfor bruger de racisme til at ligesom have noget at gemme sig bag. Er det i orden at give igen over for racistiske udtalelser? Nej, det synes jeg ikke, fordi det er det samme. Det er lige så slemt som at være racistisk næsten. Det bedste man kan gøre, det er at tage det med et smil og tage det med i grin, og så ligesom vise, at man er et større menneske, end at lade sig gå på af det. Har du oplevet racistiske udtalelser som fodboldspiller? Hvis ja, på hvilken måde? Jeg har oplevet en masse tilråb under kampe, men det har aldrig gået mig på synderligt meget. Jeg er rimelig god til at abstrahere for sådan noget, synes jeg selv. Men jeg kender mange historier om folk, der bliver ked af det, ligesom bliver kørt på gentagne gange. Men jeg synes generelt ikke grimt til. Hvor går grænsen mellem sjov og racisme? Jeg synes, at grænsen går, når man ikke kender vedkommende, og når det bliver noget, man gentagne gange bliver ved med at gøre, fordi at selvfølgelig kan man, når man er i omklædningsrummet, kan man godt gå og tage lidt pis på hinanden og sige nogle rimelig racistiske ting, men så længe man kan grine og ved bagefter, at det ligesom ikke er alvorligt, og man ikke mener det 100%, man siger det, men man siger det for sjov, så synes jeg, det er okay. Kan racismen stoppes i fodboldverdenen? Det håber jeg. UEFA gør rigtig meget for det med deres kampagner med Say No to Racism og give racismen det rødt alle de der ting. Jeg synes, det er en god tiltag, og jeg tror, at det gør folk mere bevidste om, hvad det er, de siger, hvad de gør, og at det faktisk sår en masse mennesker. Føler du dig anderledes, når det bliver råbt racistisk ord? Nej, det synes jeg egentlig ikke. Faktisk så gør det mig nogle gange lidt stærkere, at folk prøver at få mig ned ved at bruge racistiske fraser. Har I oplevet noget på udebane? Jeg har ikke endnu. Nu er David Boysen, han har prøvet det. Men jeg har ikke prøvet det endnu, men jeg håber, at hvis det sker, at jeg ligesom kan se ud over det. Så er den lige video. Ja.